Her der vil vi lige forklare lidt om, hvordan vi kan frakoble en VistaFlow-ventil. Altså vi kan springe VistaFlow-ventil over. Hvis vi nu siger, at den her den for eksempel er defekt, og vi vil gerne, fordi at det sidder i serie, CAN-bus her, så vil vi gerne springe den her over for at se, om det virker. Der kan vi gøre det, at vi kan koble den her fra, og så kan vi tage ledningen herover fra, kan vi sætte herover i, og den måde VistaFlow-ventilerne er nummereret på, det er, at vi starter nummer 1, det er her, hvor vores strøm det kommer ind. Så siger man 1, 2, 3, 4, og i forhold til det nummer, vi har heroppe, det er slangenummer, så det vil sige, det der, det er slange 1, eller så række 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 og så videre. Men nu har vi jo så taget vores 1, 2, 3, 4 VistaFlow ventil nummer 4, og det er så række 7. Så kan vi gå herind i info og diagnose. Vi kan gå ind på job computer. Vi kan gå herind under ECU. Og så ved vi, at det er VistaFlow nummer 4. Og så kan vi så se, at den har så fat i vores række nummer 7. Ja, der. Og man kan også altid tælle den der. Men så for at vi kan frakoble den, at vi vil springe den over, så har vi gået herned, valgt nummer 4. Vi trykker der. Vi får et billede her, at den er frakoblet. For at computeren den nu kan finde ud af det, så går man herind under ECU-data. Så står han lige og validerer det, og ligesom ingen komborerer, at nu har vi taget en fra. Og så når du har gjort det, så virker det igen. Og det samme, når du skal koble den til den anden vej igen, så går man herned, så kan vi også se her nu, at nu har den bare rykket sig en tak. Så den der, den havde 4 lå normalt før der. Så den der hedder 4 nu, det var 5 før. Og hvis vi så lige prøver at bytte tilbage igen. Sådan der. Og så trykker vi på samling her, går derned, hvor 4'eren den var, i det tomme felt. Trykker samle der igen. Vi går tilbage, går ind under ECU-data. Nu kan vi se, at der skulle gerne være 20 enheder i det hele, og det her det er jo de enheder, den finder.